Det utrolig mange tænker, og Sparekassen SDS præsenterer Herman Bangs Borgere og banditter i Gurkemejeby. Opført af Holbæk Egnsteater. Musik af Carl Nielsen. Instruktion Erik Nind Hansen. Gurkemejeby er en dejlig lille by. Den har en handskemager, en hadprædikant, en apoteker, en krybskytte, en flok uvornt yngel og selvfølgelig også en politimester. Den ligner på mange måder en hver anden lille by. For det meste skinner solen i Gurkemejeby, men det regner også en gang imellem. Om vinteren kan det blive koldt, men om sommeren kommer varmen igen. Og sådan går livet sin gang i vores ganske lille by. Men se, der står hadprædikant Klein og taler med Bent Krybskytte Jørgensen. På den anden side af torvet står byens rodløse ungdom forsamlet. Næh, men god formiddag, Krybskytte. De ser ud til at have haft en hård nat. Det er ikke ordet, herre hadprædikant. Og natten før igen, og den før igen, jeg er fuldstændig tømt. Også her, Krybskytte, også her. Men i disse for vores by så alvorlige tider, må vi vise samfundssind og hjælpe, hvor vi kan. Ja, arbejdsulykkerne har skabt en stærlig regeret kurve af enkefruer, der alle kræver at blive betjent. Heldigvis har der fornyeligt været et mindre dyk i ulykkerne, så vi har da en chance for at følge med. Ja, det går galt, hvis presset bliver for stort, og der er for mange enkefruer, der henvender sig. Politimesteren må tage sig sammen og træde karakter og sørge for, at arbejdsulykkerne ikke overbebyrder vi, der står i frontlinjen og beskytter mod den syndflod af død og ulykke, der skyller ind over samfundet i disse dage. Fuldstændig korrekt. Det handler om at flade kurven ud. Og siden vores spydspids stuer storlem, som læser med muskelsmerter og manglende lugtesans, har vi andre haft ekstra travlt. Han nåede kun 18 fruer og var i gang med den næste i rækken, da han blev ramt. Ja, hvem kunne vide, 19 blev hans skæbnetal. Han er ikke engang længere i stand til at tælle sine egne tænder. Så ved man, den er helt gal. Ja, og vi får ikke meget hjem fra den yngre generation derovre. Det burde jo være dem, der viste samfundssind og næstekærlighed over for enkefruerne. Ja, det er rigtigt. De går kun op i deres motorcykler og læderjakker. Flere af dem har sikkert ikke engang styr på, hvor mange tænder de har. Ja, det er rystende. Unge nu om dagen, de elsker luksus. De har dårlige manier, foragter autoritet, har ingen respekt for ældre mennesker og snakker, når de skulle arbejde. De unge rejser sig ikke længere, når ældre kommer ind i spurvognen. De modsiger deres forældre, de skryder op i selskaber, sluger desserten ved spisebordet, lægger benene over kors og tyranniserer lægerne. Midt i det hele kommer politimester Anton Berggående. Fart i fart! Christian Knald! Anton! Og Buster Øjgern Mortensen! Ja, så stop dog den fordrukne niggermusik og passer gaden! Og du, 44, du kommer lige med mig. Jeg ved ikke, hvad I måtte i Julerup Færby, men her i Gurkemejeby er hønsering og hænkesten altså forbudt. Og mellem os to, jeg har gennemskuddet dig, og jeg bryder mig ikke om din slags. Hvis ikke du kan indordne dig, kan du tage tilbage, hvor du kom fra. I øvrigt bliver du aldrig en rigtig gurkemejebo. Den slags tager mange generationer. Det må du virkelig undskylde, politimester. Det skal aldrig ske igen. Må jeg være fri for den slags næsvisider? Og lad det ikke ske igen. Og Anton, du har revnet dine bukser. Det ved jeg godt, din ådder. Så. Imens politimesteren opretholder ro og orden på Gurkemejetorvet, kommer handskemageren løbende. Politimester, der skete et rædselsfuldt mor. Jeg var nede hos apoteker Strøm for at købe nogle fornødenheder i størrelse lille. Og så skete der noget mærkeligt. Pludselig blev apotekeren overfaldet og fik et præservativ trukket ned over hovedet. Apotekeren gik til modværge, men fik hænderne skåret af, så han ikke kunne få præservativet. Igen? Et øjeblik, handskemager. Jeg skal lige notere det i min lommebog. Præservativ, siger de.
Hænderne skrød, ja. Ja, ja, ja. Nå, men han var sej i livet, og der måtte fire knytnæveslag i milten og 8 spark i leveren, til han bukkede under. Ja. Endelig lagde apotekeren sig ned på gulvet og holdt op med at trække vejret, og så blev der pludselig placeret en blodig handske ved siden af hans afsjælede lame, nærmest som et ritual. Ja, ritual. Ja. Anton, så er der frokost. Vi skal have nyere i serie. Nej, jamen det er jo min livret. Det lyder jo som en frygtelig ulykke. Jeg vil se på det straks. Jeg har spist min frokost og sovet til middag. Senere samme dag er en masse mennesker samlet nede ved apotekeren. Gør plads! Lad ordensmagten komme til! Ja, hold bøtte! Hold så jeres bøtter! Men han er jo slet ikke død, så han trækker stadig vejret. Nu skal jeg fortælle dig en ting, 44. Det kan godt være, at borgerne i Julerup Færgeby laver politiets arbejde. Men her i Gurkemejeby er det politimesteren, der står for opklaringen. Jamen, se nu der. Apotekeren er jo slet ikke død. Han trækker stadig vejret. Hvad er det dog, de prøver at sige, min gode mand? Hadprædikanten? Prøv igen. Det var han. Jeg skal lige notere det i min lommebog. Kan de komme nærmere ind? Hansen, din børnelokker Hansen. Jamen, det kan jo ikke være ham. Han er jo omkommet i en frygtelig ulykke. Hannibal. Lektor Hannibal. Men når de lektor Hannibal, så svar mig dog. Måske er det handskemæren, han mener. Jeg har jo sagt, at du ikke skal blande dig i ordensmagtens arbejde, 44. Du er her på tålt ophold, og i øvrigt har jeg jo spurgt handskemæren, og han har sagt, at det ikke er ham. Ja, ja, ja. Det var... Nej, se nu der, 44. Nu døde apotekeren, uden at have fået en chance for at tale ud. Og det er din skyld. Måske du skulle overveje, om du passer ind i byen her, 44. Det synes jeg, du skal gå hjem og tænke over. Og tage din brunæks liggende fejlfarve af en høne med dig. Okay, kom så, Magda. Nu til opklaringsarbejde. Lad mig se en gang. Apotekeren har tydeligvis ville afprøve preservativets gummihed ved at trække det ned over hovedet. Uheldigvis har materialets styrke været for voldsom. Og med hænderne skåret af, har det været umuligt for den pligtopfølgende mand at få krænget værnemidlet af. Ja, det må jo være sådan. Nå. Og kære borgere i Gurkemejeby, jeg har en god og en dårlig nyhed. Ja. Den dårlige er, at apotekeren er død af ilt- og blodmangel. Ja. Nu, ja. Hør lige efter. Den gode nyhed var, at han var lige ved ikke at dø.
Og det må betyde, at vi her i Gurkemejeby er ved at opnå flokimmunitet over for arbejdsulykker. Og til med er vi nu en dag tættere på den store flyfest. Anton, der er aftensmad. Vi skal have Bechsteins flagermus med nye kartofler og ærter. Ja, Bechsteins. Ja, det er min livret. Det her var slut på 9. akt af Holbæk Egnsteaters opførelse af Herman Bangs Borgere og banditter i Gurkemejeby. Du har lyttet til Det utrolig mange tænker. Podcasten, der vækker en tiger i dig. Find os på Facebook, Instagram, Twitter, YouTube og i Vandløse. Og lyt med på iTunes, eller hvor du ellers fanger din podcast.